Ja, og som vi kan se her, så har vi et aggregat. 1,5 kilos vægt lyder det på, godt og vel nogle 20 cm langt. Det har skæve sider i begge sider, som de måske kan fornemme her. Der er 2 huller, hvor der måske har været meningen, der skal laves noget tovværk. Og som I kan se, er det en almindelig æske tændstik, der kan hjælpe med at fornemme størrelsesforholdet. Den er spidset til i enden som en, ja, nærmest som en kile. Og ellers så er den jo mærket med et mærke der, og så de 2 huller. Mit spørgsmål er så til panelet, hvad er dette? Vi søger årstal, vi søger brugs, anvendelse og navn. Tak skal du have. Hvad er det?